Hej, her kommer en musikalsk hilsen fra spillenissen på Illerup Mølle. Jeg drømmer om en god jul med masse hygge og lidt sug. Men vi undgår smitte fra covid-19, så kan vi holde kærlig jul. Lad os se det 2021. Det er live musik i hverdagen. Fisk. Det er live musik.